dejlige dag er gået. Vi har haft fantastisk mange gode kampe i dag. Og vi kan kun se frem til i morgen også. Og der, jeg vil sige, utrolig stor fairness har vi oplevet. Jeg skulle hilse fra overdommerne og sige, at det er sjældent set så godt. Nu skal vi så til præmieoverrækkelsen, og der er sikkert mange, der er spændende her. Okay, de ved godt, hvad placeringen har fået, men alligevel synes jeg, at hele handen skal have vide. Og på den måde, der gør vi det ved præmieoverrækkelsen. Og vi starter selvfølgelig med de små første, og helst de små piger. Vi starter med ynder pige, en damedule. Nummer 3, det blev Sofie Ehøj Bang, Sofie Valdø fra Valdrup. Og vi er lige nummer 3, Lisa Poulsen Bang, Therese Jørgensen, Torsø og Skagen. Nummer 2, Karoline Petersen. Og ikke Holst Villersen fra Brøndby. Og nummer 1. Karoline Dang Mortensen og Nicoline Kofod fra Brøndholm. Medalje overrækkeren. Til pigerne her, det er vores æresmedlem i Ribe Bordtennisklub, Otto Olsen. Han var med til at starte klubben i 1961. Så jeg tænkte sgu da nok, men jeg har brugt det meget. Jeg synes, at det er rigtigt. Det er ikke flot, ikke? Hvis han havde været lidt for lige sætter. Det er sådan, giv dem en stor hånd! Så går vi straks til pigerækken. Vi starter med tredjepladsen. Anne-Sophie Andersen og Malene K. fra Søhøjland. Og ligeledes tredje plads, Pernille Møller og Maja Østergaard fra Køgeborg og Stræk Mål Kringen. Sølvmedaljerne, de går til Katrine Rie, Cecilie Lind fra Bornholm og København. Og guldmedaljerne er til Emma Højlund og Linnea Henderson fra Sisu og Brøndby. Ja, det er ungdomsfanstræner Mads Knud Sørensen, der afvejer. Thank you.
Vi giver en stor hånd til alle. Det er Thor Aagaard Frandsen og Esben S. Larsen fra
Henning Fogh, ja. Det er Per Brunke. Vi er med til Victor Stilling og Simon Dam Petersen fra Henning Brunføj. Brunføj. Sønborg til Victor Nielsen, Patrick Storov fra Aarhus. Thank you.
Nå. Lige læs bronze til Nicolene Kofod og en Mads Clausen fra Bornholm. Sølvmedaljerne har vi Emma Højlund og Jakob Hansen fra henholdsvis SISU og Randers. Og guldmedaljerne er til Rikke Holst Villadsen og Oliver Møller Hansen fra Brøndby og Greve. Det var i U21 og vi har en
bronzemedalje til Ida G. Nielsen og Søren Engelbrecht Nielsen fra Esbjerg. Sølvmedaljerne går til Pernille Søndergaard og Nina Smedhed fra Tine Ørhøj. Guldmedaljerne går til Mie Binderup Jakobsen, Tobias Stemann Lau fra Aarhus. Så siger vi tusind tak for i dag. Jeg synes lige, vi skal give alle medaljemodtagerne et ekstra bifald. Vi ses i morgen på en rigtig god dag igen, og vi starter kl. 9.00. God aften!